i Jesu navn rigtig hjertelig velkommen og god aften til denne tredje video i min serie, der hedder Ledt af den Hellige Ånd. Og vi skal i denne tredje serie se på noget, som jeg løftede flien for i video nummer 2 i serien, nemlig at evangelisten Philip, han er en af hovedpersonerne i denne her video. Han er faktisk den egentlige hovedperson, fordi at igennem Philip, der får vi et klasseeksempel på, hvordan Gud ved sin Helligånd, hvordan Gud med den ånd, som udgår fra tronen, leder en mand som Philip ud i de forud tilrettelagte gerninger, og det bliver til stor lykke og stor glæde for en etiopisk hofmand, som er sendt ud for den etiopiske dronning Kandake. Han tog til Jerusalem, denne hofmand, for at tilbede op ved templet, men på hjemvejen, da han sidder og læser i Esajas bog, der bliver han stoppet af en mand, en evangelist ved navn Philip, som heldigvis var ledt af den Hellige Ånd. Og fordi han var ledt af den Hellige Ånd, skete der noget forunderligt i denne etiopiske hofmands liv, nemlig at han blev født på ny. Han modtog en helt ny fødsel ved troen på Jesus Kristus, da Philip åbenbarede skriften, han læste i for ham. Nemlig han sad og læste i profeten Esajas, men Philip, som var fyldt af Guds ånd, kunne forkynde, fortælle og lære hofmanden om, hvad det var, han læste. Og i denne undervisning kunne Philip vidunderligt åbenbare for hofmanden, at her var et ord, et skrift, et ånds åbenbaret ord, inspiration i ordet om, at Jesus havde vundet på Golgata kors. Han var det lam, han læste om, som bar sin byrde uden lyde, som et får, der føres hen og slagtes. Og denne hofmand så i ånden, at han ved Jesu kors havde fået det evige liv og tilgivelse for sine synder. Og hvorfor? Jamen fordi Jesus døde på Golgata, det er fundamentet, men også fordi at Philip var ledt af den Hellige Ånd. Og denne mulighed for at vidne for hofmanden lod Philip ikke gå forbi, fordi han lyttede til Guds stemme, og Helligånden ledte ham hen til denne hofmand. Amen! Og det er et skønt vidnesbyrd om, at når vi er ledt af Guds ånd, kan der ske forunderlige ting. Men denne her omvendelse af den etiopiske hofmand, som var sendt ud, og som var oppe for at tilbede, han er jo blot et eksempel i den virksomhed, som Philip han virker med, som vi læser om i Apostlenes Gerninger. Det jeg bare gerne vil slå fast, det er, at Philip han er ledt af den Hellige Ånd. Jesus han siger jo, at vi skal ledes af den Hellige Ånd. Og i evangeliet står der også, Paulus skriver, at vi vandrer i de forudberedte gerninger, som Gud forud har lagt til rette for, at vi skal vandre i dem. Og hvis Philip kan være et eksempel for os på, en der vandrer i forudberedte gerninger. Philip blev jo født på et tidspunkt, han kommer til at virke i Samaria, men det er jo fordi, at Gud har lagt gerninger til rette for Philip. Men hvordan åbenbarer han gerningerne for Philip? Men det gør han på samme måde, som han vil åbenbare dem for os, nemlig ved den Hellige Ånd. Hvad var det så, Philip? Hvad er det, han kan lære os? Han kan jo lære os, at om vi er ledt af den Hellige Ånd, som Philip var, så kan det være, at vi også ledes til mennesker, som har behov for at lytte til evangeliet om Jesus, som døde for dem. Og det er jo det, at ordet her kan bruges til. Det er jo det, eksemplet kan bruges til, nemlig at vi også som Philip, som jeg før har sagt, må ledes af den Hellige Ånd. Men lad os kort lige tage en gennemgang af hele Philips historie, nemlig at han var ledt af Guds Hellige Ånd. Lad os se på Apostlenes Gerninger kapitel 8, hvor vi læser om, at Philip var en af dem, der blev spredt til Samaria og Judæas egne. Det var jo sådan, at på det tidspunkt, dengang hvor menigheden begyndte at tage form, der hører vi jo om den første kristne martyr, nemlig Stefanus. Stefanus var jo en af dem, der blev stenet. Og paradoksalt nok, så sker der det, at den mand, som fik størst lys over, hvordan et menneske, hvordan en kristen er ledt af den Hellige Ånd, og kunne undervise mennesker, kristne om disse ting, så de kunne drage ud i et underfuldt liv, det var jo den Saulus, som stod der og bifaldt, at Stefanus blev stenet. Og efterfølgende, så var der jo en forfølgelse af hele menigheden, sådan at alle disciplene blev spredt væk fra Jerusalem på nær apostlene. Men denne senere overapostel, hvis man næsten kan kalde ham det, Paulus, han er jo den om nogen, som underviser i, hvordan man er ledt af den Hellige Ånd. Og er det ikke forunderligt at se den nåde, som Gud viser i dette billede? At selv denne mand, som står her og er med til at bifalde steningen af Stefanus, han er den, som lægger grundvold og lærer for blandt andet en mand som Philip, nemlig så han kunne ledes af den Hellige Ånd. På det her tidspunkt har Paulus godt nok ikke skrevet sine breve, men alligevel, så synes jeg bare, det er så forunderligt. Amen. Men lad os se lidt på ham Philip her, som netop på baggrund af den forfølgelse, der var i Jerusalem, bliver spredt ud til Samarias egne. Og der er lige et lille eksempel, jeg synes, en lille detalje, vi skal have med.
Det her med, at menigheden den bliver forfulgt, der kan vi jo se det som et billede på en forfølgelse af den kristne. Det vil altså sige, at når man er forfulgt personligt, det vil være så fysisk eller mentalt, eller hvis en menighed er forfulgt på en eller anden måde, så er det jo ikke sådan, at Gud han giver op. Billedet her med Filip viser jo, at selvom den kristne menighed er truet på alle fronter, den kristne menighed på det her tidspunkt var jo truet på livet. Paulus gik jo ind i husene i Jerusalem, slæbte mænd og kvinder og børn ud af husene og fængslede dem. Hvis det er, at vi derfor er trængte, eller vi som menighed er trængte, så må vi jo se eksemplet her, at efter Filip bliver trængt, må flygte ud i Samarias ørken, så bruger Gud ham jo på en mægtig måde til at bringe vækkelse over et folk i Samaria. Han bruger ham til at vidne for denne etiopiske hofmand, og senere står der faktisk i slutningen af kapitel 8, at han tager ham væk. Han borttager ham i ånden, nærmest som om han oplever en bortrykkelse. Han bliver taget fra et fysisk punkt A og sat over i en by, der hedder Ashdod, hvor man senere så ham, så kan være punkt B. Så han var på denne måde ledt og brugt under stor forfølgelse. Så er vi som Filip åbne for Guds ånd, selv under forfølgelse i vores menigheder, eller under forfølgelse i vores personlige liv, så virker Gud med de medfølgende tegn. Hvorfor? Fordi vi kobler os på den hellige ånd. Det suveræne, nemlig den hellige ånd, som vil lede og fremad, og som vil helbrede og forløse med Guds levende ord under alle omstændigheder. De ydre omstændigheder betyder intet som sådan. Vi skal leve indefra, og derfor, fordi Filip levede indefra, kunne han blive ledt til den etiopiske hofmand og bringe vækkelse. Amen. Godt. Vi skal nu se her på lidt af beretningen fra 8. kapitel i Apostlenes Gerninger. Og jeg læser op lidt forskellige steder, og efterfølgende fortæller jeg lige ganske kort, hvad jeg får ud af de ting. Men vi starter i kapitel 8, og vi starter for vers 4, og vi hopper lige ned midt i en forfølgelse. Hvad med nu? De, som var blevet spredt, drog imidlertid omkring og forkyndte evangeliets ord. Filip kom ned til byen Samaria og prædikede Kristus for dem. Og skarne var alle som en optaget af det, Filip sagde, da de hørte om og så de tegn, som han gjorde. Til der var mange, som havde urene ånder, og ånderne for ud under høje skrig. Og mange lamme og halte blev helbredt. Amen. Og der blev stor glæde i den by. Amen. Der blev stor glæde i denne by. Hvorfor? Fordi lammer og halte blev helbredt. De onde ånder for ud under høje skrig endda. Det var Jesu navn, der stod, han forkyndte Kristus for dem. Så i navnet om Jesus Kristus, der var det, at de onde ånder var ligesom lydige, fordi de kendte, at i den helligånds kraft var der en autoritet. Og her kan jeg godt kort tænke mig at sige lidt om, at når vi er ledt af Guds ånd, og vi snakker om begrebet autoritet, så er vi nødt til, tror jeg, at forstå det her begreb på en speciel måde. Nu er jeg ikke bibellærer på nogen måde, men autoritet kan nogle gange godt ligesom understøttes af, at man ligesom går ind og virker med en form for magt eller et eller andet. Og det gør man også her. Men den type autoritet, det er jo ikke Filips autoritet. At han som autoritær person går ind og gør noget i egen person og virker med sig selv som menneske. Autoriteten hviler på, at Jesus vandt sejren på Golgata. Og det har de onde ånder respekt for. De forstår nemlig, at i den åndelige verden har Jesus vundet, så synden og døden ikke længere har magt ind i den åndelige verden. For Jesus har med sit offer ligesom borttaget synden, og dermed også borttaget det grundlag, som de onde ånder har for at besætte mennesker. Nemlig når man i Jesu navn forkynder far ud, og så må de onde ånder vige. Amen. Jesus førte faktisk sit folk efter sin død i sejrstog ind i himlen, og de onde ånder var bundet, og det ved de. Og derfor er autoriteten, som Filip virker med her, det er Kristusforkyndelsen. Han forkynder Kristus som korsfæstet. Han forkynder Kristus som dødens sejrherre. Han forkynder Kristus som den, der satte fanger fri. Og derfor var autoriteten i ordet. Det er altså Gud, som er autoriteten. Det er det forkyndte ord. Og derfor, når vi går ind og snakker om ordet autoritet, så må det være baseret på, at Jesus er autoriteten, og ved forkyndelsen af ham er der forløsning og magt over de onde ånder. Vi kan ikke komme i eget navn og råbe og skrige, men i Jesu Kristi navn kan vi nævne hans navn, og den autoritet, der virkes med der, den er ikke af os, men af Gud. Vi må blot stille os til rådighed for at forkynde denne autoritet i Kristus, og forkynde dette ord. Amen. Og hvad sker der så? Jamen der sker det, at der bliver stor glæde der.
Amen. I Samaria bliver der stor glæde iblandt folkene, fordi at mange, som før var bundet af sygdomme og vanskeligheder, bliver helbredt ved forkyndelsen, som Filip han kom med, nemlig Kristus. Amen. Paulus siger jo også, jeg vil ikke vide af noget andet end Kristus Jesus og det som korsfæstet. Det er fordi, at Paulus fuldt ud er bevidst om, at skal mennesker hjælpes af Gud, altså skal den hjælpen være gudelig fra Jesus, så må det være på evangeliets grund. Det må være ved Kristus forkyndelsen, for det har Paulus erfaret, at der ligger forløsningen, den der var ved, den der strækker sig helt ind i evigheden. Det samme så Filip, nemlig i ånden, fordi han var ledt af Guds Helligånd og forkyndte Kristus, og der var stor glæde i Samaria. Amen. Vi går lidt videre, for nu kan jeg godt tænke mig at løfte lidt af sløret for, hvad der også sker, nemlig i Filips tjeneste. Vi kan nogle gange tænke på, at Filip er den, som forkyndte for hofmanden, og så blev evangeliet bragt med tilbage til Etiopien. Og halleluja for det, det er jeg helt sikker på, jeg også mener. Men lad os se på flere ting, nemlig det, at dåben i vand og dåben i den hellige ånd også bliver manifesteret, da Filip er ledt af ånden og forkynder. For hvad står der videre? Vi læser fortsat i kapitel 8, fra vers 12. Men nu, da de troede Filip, fordi han forkyndte Guds ord, som forkyndte evangeliet om Guds rige og om Jesu Kristi navn, lod de sig døbe både mænd og kvinder. Amen. På grund af Kristus forkyndelsen, Filip kom med, på grund af det indhold, der var i de ord, han forkyndte om Jesus, så var der pludselig tro til, at man kunne blive døbt. Det må jo betyde, at troen kom først i disse menneskers hjerter, og efterfølgende var der også en forkyndelse om, at i dåben måtte man aflægge det gamle menneske og komme op af dåbsvandet som en ny skabning i Kristus. Amen. Så det jeg bare vil sige med det er, at denne forkyndelse også åbner op for troen på, at man må døbes. Halleluja. Man må døbes i vand på sin tro. Amen. Og videre står der, ja, Simon, og det var altså sådan en okkult mand, der boede der i Samaria, som blev ligesom forundret over de tegn og under, der fulgte med Filip. Han siger sådan her, ja, Simon kom også selv til troen, og efter at han var blevet døbt, holdt han sig stadig til Filip. Så det er også bare for at sige, at ud over dette, så for eksempel mennesker, som måske er okulte, kan godt blive fascineret af forkyndelsen. Men senere får den her Simon mulighed for at omvende sig, fordi han kun er fascineret ligesom at tegne under. Og ligesom Peter siger til ham, at han må ligesom bede Gud om tilgivelse, så han kan blive omvendt og komme til sand tro på Jesus og elske Jesus som Gud og som frelser. Ikke alene være forelsket i miraklerne, selvom mirakler jo også er det, der hører Gud til, for Gud selv er jo et mirakel. Godt. Men der står her videre, vi går nu over til noget, der handler om ikke dåb i vand, men dåb i Helligånd. Da apostlene i Jerusalem hørte, at Samaria havde taget imod Guds ord, sendte de Peter og Johannes derhen. Og da de var kommet derhen, bad de for dem om, at de måtte få Helligånden, til den var endnu ikke faldet på nogle af dem. Men de var blot døbt i Herrens navn. Så lagde de hænderne på dem, og de fik Helligånden. Amen. Altså, prøv nu at se. Filip som dette vidunderlige redskab, drevet af den Helligånd, forkynder evangeliet i Samaria. Mennesker bliver helbredt. De får tro for, at de må blive døbt i vand, og de får nu også tro for, at de må blive døbt med den hellige ånd. Hvor vidunderligt er det ikke, hvis vi ligesom Filip er ledt af Guds ånd. Se, hvad der kan ske. Mennesker kan blive helbredt. Lamme kan blive helbredt. Ånder kan blive uddrevet, og vi forkynder Kristus og Kristus alene. Plus, mennesker kan få tro for, at de må blive døbt og døbt med den hellige ånd. Alle disse ting er jo dybt forløsende, og de er indgangen til at leve i Kristus. Så vi kan lære meget af denne Filip, som var det her redskab, som Gud han brugte. Men lad os nu gå lidt videre herhen imod den sidste del af det ord, jeg har her i video nummer 3 under overskriften Ledt af den hellige ånd. Og der skal vi så se på, hvordan Filip nu møder den her etiopiske hofmand. Den etiopiske hofmand kommer kørende i en vogn, og Guds ånd siger til Filip, han skal holde sig nær til den her vogn. Det, jeg synes, der er så skønt, det er, at vognen kan jo for os være et eksempel på, at situationer eller andre forhold, hvor ånden minder os, det kan være vores vogne, hvis vi kan sige det på den måde. Så vognen kan blive et indirekte symbol på en person, måske Herren vil have, vi skal vidne for.
måske en kollega på vores arbejde, en bror eller en søster, som vi måske skal snakke opmuntrende til, eller en situation, vi skal bede om. Nemlig hold dig tæt til denne bøn, siger Herren måske til dig, for dette menneske. Hold dig tæt til denne mand eller kvinde på dit arbejde, for at måske få åbenhed til at kunne vidne. Eller hold dig tæt til din søster eller bror i menigheden, fordi der på et tidspunkt er behov for, at du ved den Helligånd kan bringe et forløsningsord i kærlighed til dem. Så vognen er jo et godt billede på situation eller tilstand, som Gud ønsker at lede os i. Det var jo ikke kun Filip forundt. Men her er vognen jo et konkret billede på, at der var en hofmand, som skulle have evangeliet. Vi læser fra vers 26. Men en Herrens engel talte til Filip. Tænk sig, hvad ledt af den Helligånd, og der er engle, der taler her. Og sagde, stå op og gå mod syd til den vej, som fører ned fra Jerusalem til Gaza. Den er øde. Det vil sige, der var plads for en gerning her. Så stod han op og gik, og se, der var en etioper, en hofmand, som var en mægtig mand hos Kandake, etiopernes dronning, og var sat over alle hendes skatte. Han var rejst til Jerusalem for at tilbede. Og var nu på hjemmevejen og sad i sin vogn og læste profeten Esajas. Der sagde ånden til Filip, gå hen og hold dig nær til den vogn. Og hvad sker der så, da ånden siger det til Filip? Jamen Filip er ligesom trænet, han er finjusteret ind, han har ligesom frekvensen stillet ordentligt ind på ledelsen af den Hellige Ånd. Så han forstår ligesom budskabet, og så går han hen til vognen og holder sig nær til den. Og Filip løb derhen og hørte ham læse profeten Esajas, så spurgte han, forstår du også det, du læser? Det vil altså sige, at han kunne læse de her ting, men måske forstod han det ikke. Måske skulle han bruge en, som var åndsdømt, åndsfyldt til en begejstring og udlægge skriften for sig. Så han kunne komme til tro på, at den samme Hellige Ånd kunne få magt og autoritet i hans liv og bringe ham troen. Og hvad er det, der sker? Jamen, der sker jo det, at han udlægger Esajas. Han udlægger Esajas 53 for ham, og så får han tro i sit hjerte. Og der synes jeg også, det er skønt at tænke på, at vi kan måske nogle gange lidt tænke, at Esajas 53 kan blive sådan lidt et kliché-kapitel for os. Jamen, han døde for vores synder, han bare er verdens synd. Men nej, det er faktisk, når Helligånden sætter liv på, når Helligåndens olie kommer over kapitel 53, så er det en manifestation af den Jesus, der døde for verden. Det er et vidunderligt kapitel. Det er et åndsfyldt kapitel, og det er, når det er lagt ud ved den Hellige Ånd, til frelse. Amen. Og det blev til frelse for denne etiopiske hofmand. Og hvad er det, der sker? Han er jo igen et klassisk eksempel på, at dåben i vand fulgte med. Han fik tro for evangeliet, at Jesus var hans frelser. De kommer forbi noget vand, og han siger frimodigt, hvad er der til hinder for, at jeg kan blive døbt? Intet, siger Filip. De stiger begge ned i vandet, står der, og han bliver døbt. Halleluja. Jeg synes, det er opmuntrende læsning. Jeg synes, det er så skønt, at den etiopiske hofmand så frimodigt giver sit liv til Jesus og bliver døbt. Jeg synes, det er så skønt, at denne frimodighed formentlig også er en konsekvens af, at Filip er så frimodig, at den smitter denne hofmand. Hvilken ånd går han ikke tilbage til Etiopien med? Hvilken kraft får han ikke med sig tilbage, efter Filip har forkyndt ham evangeliet? Hvilket møde med kristendommen har han da ikke fået til begejstring, som han kunne bringe til sin dronning Kandake? Halleluja, det er skøn læsning, og det er den form for ledelse af den Hellige Ånd, som også Gud ønsker i vores liv. Amen. Så står der her i slutningen, så står der, men Filip blev siden set i Ashdod, og han drog omkring og forkyndte evangeliet i alle byerne, indtil han kom til Caesarea. Så denne Filip var altså en person, som gik omkring. Han var mobil. Mobilitet kendetegnede ham nemlig. Når Helligånden talte, så rykkede han sig, så flyttede han sig, så forkyndte han evangeliet. Amen. Inden står der, at da de så kommer op af vandet, hofmanden og Filip, så står der, så bortrykkede Herrens ånd Filip, og hofmanden så ham ikke mere. Og så står der så, til han drog sin vej med glæde. Amen. Hofmanden drog sin vej med glæde. Han havde fået evangeliet forkyndt om Jesus, havde taget imod, og i frelsen fik han en glæde. Paulus siger, glæd jer i Herren. Jeg siger igen, glæd jer. Dette lærte hofmanden i første hug, efter at han havde taget imod Jesus. Filip blev ledt af den Hellige Ånd. Han var så ledt endda, at en Herrens engel kunne åbenbare sig for ham og tale til ham. Han havde tro for, det var en engel, og fulgte englens befaling. Plus, han blev taget bort af den Hellige Ånd. Filip har haft en ekstrem vidunderlig vandring med Jesus. Han har været en troende, som har været helt forunderligt overgivet til Guds Hellige Ånd. Har du en vogn i dit liv, ligesom Filip han havde? Har du en situation, som Herren har mindet dig om? Eller er du åben for, at den Hellige Ånd må lede dig til en vogn i dit liv? En person, du skal vidne for? En bror eller en søster, som du skal bringe en opmuntring? Eller det kan være noget tredje eller noget fjerde.
Jeg kan bare sige, ud fra den her beretning med Filip i Apostlenes Gerninger kapitel 8, der har vi altså en fortælling om, at Gud leder ved sin Helligånd. Han sætter lys over kapitlerne i Bibelen, og han ønsker at bruge os til at vidne for dem ude i verden. Hofmanden var jo ikke født på ny. Han kom fra Etiopien, var taget op for at tilbede, men han havde endnu ikke mødt Jesus. Han havde endnu ikke fået hjertet forvandlet af Jesus. Men det fik han, da han mødte en, der var blevet forvandlet. Så gik forvandlingen videre, sådan at denne hofmand modtog samme forvandling som Filip. Vi kan jo ikke sige, hvordan hofmanden kom til at leve resten af sit liv. Men forestil dig at have en frelst født på ny kristen i sit hof i Etiopien. Det må have været noget forunderligt noget. Fuldkommen forvandlende. Godt, det skal være slutningen her på video 3. Ledt af den hellige ånd. Jeg skulle egentlig bare tale om Filip for at sige, her har vi et vidunderligt eksempel på en mand, der var ledt af den hellige ånd. Og hvad fik det så konsekvenser? Lamme gik, døve høre, halve så, ånder drev ud og så videre. Mennesker blev frelst ved hans forkyndelse. Han blev borttaget i ånden. Engle talte til ham og så videre. Kære venner, bror og søster, hvis Gud siger, at han er den samme i går, i dag og til evig tid, hvilke forunderlige ting kan der så ikke vente for Guds menighed og for os som hans børn, om vi er justeret ind på samme frekvens, som Filip var, nemlig jeg hører og jeg reagerer på den hellige ånd. Amen.